I denne opgave skal vi skabe vores ovenlysvindue til atriumet. Det gør vi ved at gå ind i vores model, og så vælger vi den masse, som ligger, hvor atriumet er placeret. Ser Edit in Place. Så går vi ind og skitserer et rektangel oven på den flade, som ligger her. Gør vi sådan her, og så kan vi selvfølgelig tilpasse størrelsen osv., men det kan vi også gøre bagefter. Så går vi ind og tegner to referencelinjer, således trykker på reference og på linje og tegner en referencelinje ind til centerpointet på den ene linje og centerpointet på den anden linje. Så går vi ind og placerer et referencepunkt i krydset mellem de to linjer. Det kan vi lige se der. Og når vi har gjort det, så skal vi sætte vores workplane. Går vi her op til Set, og så trykker vi ned på, så vi får tegner opad. Så vælger vi vores referencelinje, og så tegner vi. Vi vælger det plan her, og så vælger vi vores referencelinje, og så vælger vi Draw on Workplane. Og så får vi mulighed for at tegne opad, således. Så hvis vi markerer vores linje, så kan vi rotere rundt og se, at nu har vi tegnet op i Z-retning. Så tager vi klik på reference, punkt, og markerer endpunktet på vores linje. Når vi så har gjort det, så skal vi tegne en, det kan være enten være en spline eller en start-end radius. Men lad os sige, at det her bare tager en spline. Og så skal vi lige have sat vores workplane, og det skal vi sætte til at være vores side view her, og så trykker vi på her og her og her, og så deleter vi lige det sidste punkt her, således. Så markerer vi de to endelinjer på vores rektangel, sådan der, og med control dannet og vores linje. Og så ser vi Create Form. Og så vil I se, at det kan være en lille smule svært at se, men nu har vi lavet en form baseret på det her, som buer begge veje. Det vi så gør nu, det er, at vi ser Finish Mask, for lige at se, hvordan det her det ser ud. Og vi ignorerer det der. Og vi kan lige se Shaded måske. Så kan I se, at vi har lavet den her form. Vi går ind i den igen, siger Edit in Place, og vi kan selvfølgelig markere vores linje og flytte det her punkt, hvis vi gerne vil have en højere stigning på det. Så markerer vi den her, siger Divide Surface, vælger vores rektangel, således, og så kan vi så vælge vores Curtain Panel, således, og så tager det lidt øjeblik. Og så har vi skabt vores atrium med det ønskede panel, og det er jo så selvfølgelig parametrisk, så vi kan arbejde videre med det. Og det vi så kan gøre, det er selvfølgelig at dele det op med de glasfelter osv., som vi ønsker.